Jeg har været på stoffer i 24 år. Det har jeg også, det kan man sige. Ja, og jeg er blevet høj som en drage. Det har han også. Det kan jeg se. Han har en vigende skepsis og en pande brask. Der er et til at stå for. Det er dig, jeg snakker om. Det er dig, der har lavet røre i andedammen. Det er dig, som skal på. Ja, jeg har Det er dig, der skal på forsiden. Jeg har lige talt med doktoren, og han siger, at der er en lille smule blimmerlim på kanalen, som vi lige skal have omstruktureret, og så kommer vi tilbage ind henover rullende og ind over mållinjen, og det er sådan set det, der er planen. Er der nogle spørgsmål? Ja, altså det er simpelt nok, det er en såkaldt bagvendstrategi, som mig og min far... Lindolf Heidegger siger nej. Hørte I det? Vi har lige fået et opkald fra chefredaktøren på bladet. Han siger nej. Han vil ikke have jeres indlæg eller jeres ledere, kronikører, hvad det hedder alle sammen, bagsiden... er taget for den gang, min herre. I skal forsvinde. Ja, jamen, det er fuldstændig rigtigt, hvad hun siger. Der er lukket for det varme vand, og hende her, hun er et rene guld. Straight on, skyder ned langs linjen, ind og tager appelsinen og videre ud igen. Er der nogle spørgsmål til det? Har vi bestilt frokost? Jeg har ikke bestilt noget. Puha, det er mærkeligt. Det sker nogle gange, fordi jeg har så meget luften på en gang. Er der nogen, der vil... afhænde. Ja. Ja, vi skal have afhændet papirerne sådan lige flux. Er det nu? Vi skal... Er det nu? Det spørger du om nu. Selvfølgelig er nu. Hvor vil du hen? Jeg kan ikke helt se, hvad vi snakker om her. Ja, undskyld. Det er bare fordi... Ja, altså det, der kommer til at ske nu, det er, at vi forhandler situationen om igen, og måske, hvis vi er en lille smule heldige, så kommer vi til at sidde ved forhandlingsbordet til sidst, til syvende og sidst, hvor vi jo kommer videre. Okay, ja, det er forbi. Ja, og... nej, vi...